Her har vi så Rikke Mørk Lund, som underviser på HTX. Ja. Jeg vil så gerne starte med at spørge dig, hvad du underviser med. Ja, jeg underviser i fagene bioteknologi og biologi. Ja. Så har vi lige det første spørgsmål. Er der kun nørder, der vælger naturvidenskabelige studier? Det synes jeg bestemt ikke. Men nu er jeg måske også lidt farvet af min egen studieretning, og jeg er uddannet biolog, som jo også er en naturvidenskabelig uddannelse. Men jeg synes, vi møder mange forskellige elevtyper. Der er både nørderne, som går op i detaljer og kan nørde helt ned i en lille ting. Og så er der dem, der godt kan lide det store overblik og kan lide at få afprøvet nogle ting sådan rent forsøgsmæssigt og lidt mere praktisk ting. Hvilke uddannelser fik naturvidenskabelige studieretning hen? Der er masser. Det kan være, at man vil læse matematik. Det kan være, at man vil være dyrlæge. Vi har også nogen, der gerne vil være landmænd. Vi har dyrepasser, biologer. Det er et kæmpe bredt spektrum. Ingeniører. Ja. Er der mange lektier og afleveringer, hvis der man nu vælger den naturvidenskabelige studieretning? Jeg tror, der er samme mængde lektier på den naturvidenskabelige, som der er på de andre gymnasiale uddannelser. Det er samme. Vi laver måske lidt flere forsøg, hvor man så skriver rapporter, end sådan opgavestillede spørgsmål, hvor man så skriver svar på spørgsmål. Så I har også sådan rigtig mange timer? Der er ikke flere timer, undervisningstimer, end der er på STX og HTX. Men vi er bare meget i laboratoriet. Ja. Hvordan er kønsopdelingen? Der er flest drenge, men der er piger i alle klasser. Og nogle klasser er der få piger, og nogle klasser er der flere. Men der er altid flest drenge. Er det primært taleundervisning, der er, eller er det også sådan, I må undersøge ting? Vi er meget i laboratoriet og også ude i miljøet udenfor selvfølgelig, men vi forsøger at begrænse taledelen, så man får lov til at røre på tingene selv. Ja. Jo, det var det, vi havde. Ja. Så tak for det. Som I kan se, så arbejder de meget koncentreret, og de har selvfølgelig af sikkerhedshensyn har de kitler på. Og så er man meget opmærksom på, hvad det er for nogle stoffer, man arbejder også med, om der er nogle risikoer, man skal tage hensyn til, altså ætsning, skader og sådan nogle ting. Så derfor har man altid kittel på, og så må man heller ikke løbe rundt i et laboratorium, for eksempel. Man skal opføre sig ordentligt, man skal være koncentreret om det forsøg, man skal lave.